Hej, jeg hedder Mark Laursen, og det her er min søn Benjamin. Sidst i april fik Benjamin konstateret diabetes 1. Og Benjamin, mens vi ligger inde på børneafdelingen, hvad er det, du siger til mig? Jeg sagde, at vi skulle lave et diabetesløb. Okay, og hvorfor skulle vi lave det? Fordi jeg synes, vi skulle hjælpe andre børn, der har diabetes. Lige nok det. Så Benjamin ligger på børneafdelingen og har nok at tænke på. Og alligevel kommer du på den idé, at vi skal lave et diabetesløb. Så derfor er jeg arrangør af verdens diabetesdag løbet i november måned, hvor alle kan være med. Mm. Alle kan cykle, løbe, hoppe, danse. Bare de støtter op og er med i den her event, ikke også? Det er sådan, i april måned fik Benjamin konstateret diabetes 1, og det er rigtig hårdt for en 11-årig og alle andre at have diabetes 1. Ikke kun for Benjamin, men også for pårørende. Så derfor synes vi, at hele Danmark, alle store og små, de skal være med i verdens diabetesdag løbet i november måned. Så vil du være med, så tilmeld dig her. Vi ses!